Den aften, jeg indså, at jeg var fuldstændig alene, var stilheden i min lejlighed så tyk, at jeg næsten kunne røre ved den. Mine børn havde hyret en nattevagt til at se til mig, mens jeg sov, men da nogen trådte ind i mit værelse den aften, var det ingen barmhjertighedens engel. Det var noget langt værre, end jeg nogensinde kunne have forestillet mig. I dag vil jeg fortælle jer noget, jeg aldrig troede, jeg skulle dele. Og hvis det her bare for et øjeblik føles bekendt, beder jeg kun om, at du synes godt om denne video og abonnerer. Det vil hjælpe mig med at blive ved med at åbne mit hjerte. Mit navn er Margrethe, og jeg er 73 år gammel. Jeg bor i en trang treværelseslejlighed på 3. sal i en ældre murstensejendom på Amager. Væggene er så tynde, at jeg kan høre fru Tran skændes med sit barnebarn ved siden af, og radiatoren klunker som et vredt genfærd hver morgen 5:30 præcis. Men på det seneste føles selv disse velkendte lyde fremmede for mig, som om jeg lytter til en andens liv gennem en tyk glasrude. Lejligheden lugter af lavendelluftfrisker, der aldrig helt kan dække over lugten af gamle tæpper og glemte drømme. Mit køkkenvindue vender ud mod en smal baggård, hvor herreløse katte leder efter madrester, og nogle gange tænker jeg på, om vi ikke er så forskellige, de katte og mig. Begge venter vi på, at nogen bekymrer sig nok til at bemærke, at vi eksisterer. For 3 uger siden ringede min datter Sofie til mig fra sit kontor i Indre By. Jeg kunne høre klikket fra hendes velplejede negle mod telefonens cover, den der utålmodige banken, hun har haft, siden hun var 12. Mor, vi har arrangeret en nattevagt til at se til dig, sagde hun med den stemme, hun bruger, når hun allerede har taget en beslutning. Hendes navn er Helena. Hun kommer forbi hver aften omkring 9:00 for at sikre sig, at du tager din medicin og sover ordentligt. Jeg vil sige til hende, at jeg ikke havde brug for at blive overvåget som et barn. Jeg vil sige, at min medicin er organiseret i en ugentlig pilleæske, at jeg har sovet helt fint i 7 årtier uden opsyn. Men ordene sad fast i halsen som en tør kiks. I stedet hørte jeg mig selv sige, det er meget betænksomt af dig, min skat. Den første aften Helena kom, ventede jeg ved mit stuevindue og holdt øje med hendes skygge på gaden nedenfor. Præcis 9:00 hørte jeg fodtrin på trappen, afmålte og professionelle. Hun var en kvinde i fyrerne med venlige øjne og blide hænder, der mindede mig om min egen mor. Hun var iført en lyseblå kittel og bar en lille taske, som hun forsigtigt stillede på mit køkkenbord. Fru Petersen, sagde hun med en blød stemme og en let accent, jeg ikke kunne placere. Jeg er Helena. Jeg kommer bare for at sikre mig, at du har det godt i nat. Hun tog mit blodtryk, talte mine piller og spurgte, om jeg manglede noget, inden jeg skulle sove. Da jeg tilbød hende te, smilede hun og sagde, at hun meget gerne ville have en kop kamillete, hvis jeg havde det. Vi sad ved mit lille spisebord, og for første gang i måneder følte jeg mig ikke som en byrde. Jeg følte mig som en person, der var værd at tage sig af. Den anden aften var meget lig den første. Helena ankom prompte, tjekkede mine vitale tegn, og vi havde en stille samtale om hendes kolonihave uden for København, og mine minder om den køkkenhave, jeg plejede at passe bag vores gamle hus i Aarhus. Hun fortalte mig om sine 2 teenagedøtre, og jeg viste hende falmede fotografier af mine børnebørn. Men den 3. aften ændrede alt sig. Jeg lå i sengen i min yndlingsnatkjole med de små blå blomster, da jeg hørte den velkendte lyd af nøglen i min lås. Jeg smilede i mørket, taknemmelig for Helenas tilstedeværelse. Men noget var anderledes. Fodtrinene var tungere, mere målrettede. Der var intet blidt bank på min soveværelsesdør. Ingen blød stemme, der spurgte, hvordan jeg havde det. I stedet hørte jeg køleskabsdøren åbne med en skarp, sugende lyd. Så skuffer, der blev trukket ud i mit køkken. Den sagte raslen af papirer, der blev flyttet. Mit hjerte begyndte at hamre mod mine ribben som en fanget fugl. Jeg rakte ind under min pude, hvor jeg var begyndt at gemme min fars gamle urtekniv. En vane, der havde udviklet sig over de sidste par måneder. I takt med, at mit kvarter blev mere utrygt, og min følelse af sikkerhed svandt ind. Håndtaget var slidt glat af årtiers brug af min mors hænder, og derefter mine egne, til at skrælle æbler og skære grøntsager til familiemiddage, der nu kun eksisterede i hukommelsen. Gennem sprækken under min soveværelsesdør kunne jeg se en lommelygtes stråle danse hen over min stuevæg. Dette var ikke Helena.
Helena tændte altid lampen ved min sofa og fyldte rummet med et varmt gult lys. Dette var en helt anden. Personen bevægede sig gennem min lejlighed, som om de kendte indretningen, åbnede min skrivebordsskuffe, hvor jeg opbevarede vigtige papirer, og rodede i den lille trææske, hvor jeg gemte nødkontanter til indkøb. Jeg lå stivfrossen med kniven knuget i min skælvende hånd, mens denne fremmede krænkede det eneste rum, jeg havde tilbage i verden. Så hørte jeg dem nærme sig min soveværelsesdør. Håndtaget drejede langsomt, næsten lydløst. En skikkelse gled ind i mit værelse, og i det dæmpede lys fra gadelampen uden for mit vindue kunne jeg se, at det var en ung mand, måske 25, iført mørkt tøj og en kasket trukket langt ned over ansigtet. Han var her ikke for at tjekke mit helbred eller tælle mine piller. Han var her for at røve en gammel kvinde, som han troede ville sove tungt. Han bevægede sig hen mod min kommode, hvor jeg opbevarede min afdøde mands ur og min mors smykkeskrin. Hans hænder var hurtige og øvede, da han åbnede skuffer og følte efter værdigenstande i mørket. Jeg holdt vejret og greb så hårdt om knivskaftet, at mine knoger gjorde ondt. Men så vendte han sig mod min seng. Frue, hviskede han med en ru og utålmodig stemme. Jeg ved, du er vågen. Jeg kan se dig trække vejret. Bare vær stille, så er det her hurtigt overstået. Det var der, jeg indså den sande rædsel i min situation. Mine børn havde slet ikke hyret en sygeplejerske. De havde givet min lejlighedsnøgle til nogen, der brugte deres adgang til at røve mig. Helena, den rigtige Helena, havde sandsynligvis aldrig eksisteret. Det havde alt sammen været en løgn for at dække over en eller anden aftale, de havde indgået. En aftale, der efterlod mig sårbar og alene. Forræderiet ramte mig som et fysisk slag i brystet. Mine egne børn havde kastet mig for løverne. Vær venlig, hviskede jeg, min stemme knap hørbar. Jeg har ikke meget. Tag, hvad du vil. Bare lad være med at gøre mig noget. Han lå. En lyd som grus i en blikdåse. Jeg tager det hele, gamle dame. Dine børn sagde, du ikke engang ville opdage, hvis der manglede nogle kontanter. Sagde, at du er ved at blive glemsom i din alderdom. De ord knuste noget inden i mig, som jeg ikke engang vidste stadig var helt. Mine børn havde diskuteret mig, som om jeg allerede var død, allerede væk. Bare et problem, der skulle håndteres og tjenes penge på. Tyven rakte ind i sin jakke og trak en lille notesbog frem. Selv i mørket kunne jeg se sider dækket af håndskrift. Lad os se, mumlede han og bladrede gennem, hvad der lignede en detaljeret inventarliste. Der skulle være omkring 2.000 kroner i kontanter i køkkenskuffen, smykkeskrin på kommoden, og hun har nogle aktier og obligationer i det arkivskab. En inventarliste. Mine egne børn havde forsynet denne mand med en indkøbsliste over mine ejendele. Det var der noget knækkede inden i mig. Ikke gik i stykker, knækkede som en elastik, der er strukket for langt, og pludselig finder sin kraft i tilbageslaget. Jeg var færdig med at være et offer. Færdig med at blive brugt, manipuleret og kasseret af de selvsamme mennesker, jeg havde ofret alt for at opfostre og elske. Jeg satte mig op i sengen, stadig med kniven i hånden, og sagde med en stemme, jeg knap genkendte som min egen. Gå ud af mit hjem. Tyven snurrede rundt, forskrækket. I det svage lys kunne jeg for første gang se hans ansigt tydeligt. Han var yngre, end jeg havde troet, med skræmte øjne og en svag hage. Ikke en forhærdet kriminel, bare en desperat knægt, mine børn havde hyret til at rydde ud hos deres besværlige mor. Bliv liggende, gamle dame, sagde han, men hans stemme vaklede. Han havde ikke forventet, at jeg ville kæmpe imod. Nej, sagde jeg og rejste mig på rystende ben. Du går ud af mit hjem lige nu, ellers ringer jeg til politiet og fortæller dem præcis, hvem der gav dig den nøgle. I et langt øjeblik stirrede vi på hinanden tværs over mit soveværelse. Så må han have set noget i mine øjne. Et glimt af den kvinde, jeg plejede at være. Før årevis af følelsesmæssigt misbrug og forsømmelse havde slidt mig ned til ingenting. Han proppede min mors smykkeskrin i sin jakkelomme og bakkede mod døren. Det her er ikke over, mumlede han. Din familie har planer for dig, frue. Store planer. Så var han væk,
og min lejlighedsdør smækkede bag ham med en kraft, der fik vinduerne til at klirre. Jeg stod alene i mit soveværelse, med kniven i hånden, hjertet bankende, og forstod endelig det fulde omfang af mine børns forræderi. De forsømte mig ikke bare. De arbejdede aktivt på at fjerne alt, hvad jeg havde tilbage, stykke for stykke, indtil der ikke ville være andet tilbage af Margrethe Petersen end en underskrift på de juridiske dokumenter, de havde brug for at tage fuld kontrol over mit liv. Men noget var vågnet i mig i de skræmmende minutter. Noget, jeg troede var dødt for mange år siden, da min mand gik bort, og mine børn begyndte at behandle mig som en forpligtelse i stedet for deres mor. Det var vrede, ja, men mere end det. Det var selvrespekt. Det var den absolute afvisning af at forsvinde stille og roligt ind i deres bekvemme fortælling om min værdiløshed. Jeg gik ud i mit køkken og lavede en kop te med hænder, der endelig var holdt op med at ryste. Mens jeg sad ved mit lille spisebord og så solen stå op over Amager, begyndte jeg at planlægge min befrielse. Men lad mig først fortælle jer, hvordan jeg blev den kvinde, der så let kunne kasseres. For min historie begynder ikke med den nat med forræderi. Den begynder 47 år tidligere, med en 19-årig pige ved navn Margrethe, der troede, at kærlighed betød at give alt væk og ikke bede om noget til gengæld. Jeg mødte Bjarne Petersen i 1974 til en sogneaften i Aarhus, hvor kirkens damer serverede saftevand, der var for sød, og småkager, der aldrig var helt søde nok. Han var 22, lige kommet hjem efter sin værnepligt, med venlige brune øjne og hænder, der lugtede af maskinolie fra hans job som maskinarbejder. Da han bad mig om at danse til Den første gang jeg så dig, følte jeg, at jeg svævede en meter over gulvet. Vi blev gift 8 måneder senere i den samme kirke, med en reception i menighedshuset og en bryllupsrejseweekend på et badehotel i Nordsjælland. Jeg bar min mors brudekjole, syet ind i taljen og lagt ud for neden, og bar margaritter fra fru Nielsens have ved siden af. Bjarne lovede at elske og ære mig, og jeg troede fuldt og fast på ham. Vores første lejlighed var en etværelses på 4. sal over et bageri i Trøjborg. Duften af friskbagt brød fyldte vores morgener, og Bjarne ville bringe mig kaffe på sengen om søndagen, sammen med et stadig lunt rundstykke. Han havde charmeret sig til hos bageren nedenunder. Vi havde en skabseng, der kunne foldes ind i væggen, og et køkken så lille, at vi måtte skiftes til at lave mad, men jeg var lykkeligere, end jeg nogensinde havde forestillet mig. Sofie blev født i 1976, 2 uger for tidligt og skrigende, som om hun allerede havde meninger om verden. Mikkel fulgte i 1978, stille og eftertænksom selv som baby, med sin fars øjne og min stædige hage. Vores lille lejlighed blev endnu mindre, fyldt med vugger, pusleborte og legetøj, der formerede sig som kaniner. Men på en eller anden måde føltes det som om, vi havde al den plads i verden. De tidlige år var hårde på den måde, som unge ægteskaber altid er hårde, for få penge, for lidt søvn, for mange drømme, der konkurrerede om den samme lille plads. Men de var også magiske. Jeg kunne se Bjarne lære Mikkel at kaste med en bold i vores smalle baghave, eller se Sofie omhyggeligt made sine dukker med imaginær te, og tænke, at det var sådan lykke sig ud. Dette almindelige, kaotiske, smukke liv, vi byggede sammen. Bjarne arbejdede dobbelte vagter på fabrikken, så jeg kunne blive hjemme hos børnene. Når fabrikken tilbød overarbejde i weekenderne, tog han det uden at klage og bragte lønsedler hjem, der lod os købe nye sko til Sofie, når hun voksede ud af sine gamle, eller tage familien med i Tivoli for at få en is på Mikkels fødselsdag. Jeg strakte hver en krone til den skreg, handlede ind med en lommeregner og en kuvert med omhyggeligt optalte sedler og skabte magi ud af hakkekød, kartofler og kærlighed. Du er den bedste mor i verden, sagde Bjarne til mig, når han kom udmattet hjem fra 14 timers arbejde og fandt ud af, at jeg på en eller anden måde havde lavet aftensmad ud af, hvad der var tilbage i vores næsten tomme køleskab. Jeg ved ikke, hvordan du gør det, men jeg vidste, hvordan jeg gjorde det. Jeg gjorde det ved at sætte alle andres behov før mine egne, hver eneste dag, uden spørgsmål eller klager. Da Sofie havde brug for ekstra hjælp til at læse, sad jeg med hende i timevis hver aften og gennemgik de samme ord igen og igen, mens min egen aftensmad blev kold. Da Mikkel fik lungebetændelse som 5-årig, sov jeg i en stol ved siden af hans seng i 6 nætter og tjekkede hans vejrtrækning med få minutters mellemrum,
mens Bjarne arbejdede for at betale for hans medicin. Jeg ofrede mig ikke. Jeg elskede dem på den eneste måde, jeg kendte, fuldstændigt, uselvisk, med hver en fiber i min krop. Og i mange år blev den kærlighed gengældt fuldt ud. Sofie ville bringe mig mælkebøtter fra haven og erklære dem for de smukkeste blomster i verden. Mikkel ville putte sig ind i mit skød til godnathistorier. Hans lille varme krop fuldstændig tryg ved, at jeg ville holde monstrene væk. Som børnene blev ældre, blev vores familietraditioner ryggraden i vores liv. Hver lørdag morgen lavede vi pandekager formet som dyr. Bjarne var fremragende til elefanter. Jeg specialiserede mig i sommerfugle. Og børnene skabte væsener, der kun eksisterede i deres fantasi. Søndagsmiddage var hellige. Hele familien samlet omkring vores lille bord, mens jeg serverede flæskesteg eller kylling, og vi delte de bedste og værste dele af vores uge. Fotoalbumene fra de dage er fyldt med fødselsdagsfester i vores stue, julemorgener med gaver pakket ind i gamle Anders And-blade, sommerudflugter til stranden, hvor Bjarne skubbede børnene på gyngerne, til hans arme gjorde det ondt. På hvert billede griner vi, krammer eller står tæt sammen, en enhed, et hold, en familie. Men gradvist, næsten umærkeligt, begyndte tingene at ændre sig. Det startede, da Sofie blev 13 og pludselig syntes, alt hvad jeg gjorde var pinligt. Mor, du forstår ingenting, blev hendes konstante omkvæd. Tøjet, jeg valgte til hende, var forkert. Madpakkerne, jeg smurte, var forkerte. Den måde, jeg vinkede farvel på, når jeg satte hende af ved skolen, var dybt pinlig. Jeg fortalte mig selv, at dette var normal teenageadfærd, at hun ville komme tilbage til mig på et tidspunkt. Mikkel blev i mellemtiden mere stille og fjern. Han lod mig stadig kramme ham godnat, men samtaler blev stadig sværere. Når jeg spurgte til hans dag i skolen, trak han på skuldrene og sagde fint, og forsvandt så ind på sit værelse med sine lektier og sine fodboldkort. Jeg overbeviste mig selv om, at han bare blev mere selvstændig, at det var en sund udvikling. Bjarne bemærkede også ændringerne. De er ved at blive voksne, Margrethe, sagde han, når jeg bekymrede mig om vores børns stigende kulde over for mig. Det er, hvad børn gør. De skubber deres forældre væk, så de kan finde ud af, hvem de er. Men er de nødt til at skubbe så hårdt? Spurgte jeg, og han trak mig tæt ind til sig og lovede mig, at de stadig elskede mig. De var bare ved at lære at elske på en anden måde. Da Sofie blev student, meddelte hun, at hun ville til København for at læse på CBS. Det var hendes drøm, sagde hun, at arbejde i hovedstaden og tjene rigtige penge og leve et rigtigt liv. Ikke som den lille, begrænsede tilværelse, hun var vokset op med i Aarhus. Hun sagde det, som om vores liv sammen havde været et fængsel, hun endelig flygtede fra. Vi havde ikke råd til, at hun flyttede til København. Bjarne og jeg vidste det begge, selvom ingen af os sagde det højt i starten. Leveomkostningerne og studiet var mere, end han tjente på et år, selv med overarbejde. Men Sofie havde sat sit hjerte på det, og hun havde arbejdet så hårdt i skolen, opretholdt så perfekte karakterer. Hvordan kunne vi være de forældre, der knuste vores datters drømme? Vi finder en løsning, sagde Bjarne til hende, og jeg så hele hendes ansigt lyse op af glæde og muligheder. At finde en løsning betød, at jeg begyndte at arbejde igen for første gang, siden Sofie blev født. Jeg fik et job på et lokalt cafeteria, hvor jeg arbejdede morgenvagten fra 5 om morgenen til 2 om eftermiddagen. Serverede kaffe og rundstykker for bygningsarbejdere og kontorfolk, der efterlod drikkepenge i mønter og krøllede pengesedler. Mine fødder hævede op i de billige sko, jeg havde råd til, og jeg kom hjem hver dag og lugtede af fritur og udmattelse. Men det var det værd at se Sofies begejstring for sin fremtid. Bjarne tog også ekstra arbejde, brugte sine weekender på at reparere biler for naboer og male huse for venners venner. Vi spiste en masse ris og bønner det år, handlede udelukkende i genbrugsbutikker og opsagde vores fastnettelefon for at spare et par 100 kroner om måneden. Men på en eller anden måde skrabede vi nok penge sammen til at sende Sofie til København. Den dag vi kørte hende til banegården, krammede hun os begge to tæt og lovede at ringe hver uge. Jeg elsker jer, hviskede hun i mit øre, og for et øjeblik var hun min lille pige igen, den der plejede at bringe mig mælkebøtter og kalde dem smukke. Opkaldene kom regelmæssigt i starten. Sofie fortalte os om sine forelæsninger, sin roommate,
den utrolige energi i byen, som hun kunne mærke summe gennem sine knogler. Men gradvist blev opkaldene kortere og mindre hyppige. Hun havde travlt med studierne, sagde hun. Der var gruppeprojekter, praktikpladser og sociale arrangementer, hun ikke kunne gå glip af. Mikkel blev student 2 år senere og besluttede at blive i Aarhus for at læse på universitetet. Jeg var lettet over at have mindst et barn i nærheden, selvom han var vokset til en seriøs ung mand, der så ud til at betragte vores samtaler som forpligtelser, der skulle overstås så effektivt som muligt. Han læste til datalog på Aarhus Universitet og brugte det meste af sin fritid sammen med venner, jeg aldrig mødte, og lavede ting, han aldrig beskrev i detaljer. Hvordan var din dag? Spurgte jeg, når han kom hjem om aftenen. Fint, svarede han og gik direkte ind på sit værelse. Skete der noget interessant på dine forelæsninger? Ikke rigtigt. Det var som at forsøge at have en samtale med en fremmed, der høfligt tolererede min tilstedeværelse. Bjarne og jeg fortalte os selv, at dette var midlertidigt. Når børnene var færdige med deres uddannelser og startede deres karriere, når de slog sig ned og måske fik deres egne familier, ville de forstå, hvad vi havde ofret for dem. De ville værdsætte den kærlighed, vi havde givet så frit, og de ville gengælde den. Men det var ikke det, der skete. Sofie blev færdig på CBS og fik med det samme et job hos et investeringsfirma i København. Som 22-årig tjente hun flere penge, end Bjarne og jeg tilsammen nogensinde havde tjent på et år. Hun flyttede ind i en studielejlighed på Vesterbro, der kostede mere om måneden end vores husleje, og da hun ringede for at fortælle os om det, var hendes stemme lys af succes og præstation. Jeg er endelig ved at klare den, mor, sagde hun, og jeg kunne høre tuden fra biler og snakken fra folk i baggrunden. Det er det her, jeg altid har drømt om. Jeg er så stolt af dig, sagde jeg til hende, og jeg mente det. Men der var noget i hendes stemme, der føltes som afstand, som om hun ringede fra en anden planet, i stedet for bare en anden del af landet. Mikkel blev færdig og fik et job hos et teknologifirma i Aarhus Midtby. Han flyttede ind i sin egen lejlighed, en smart etværelses i en ny bygning med dørmand og fitnesscenter. Da Bjarne og jeg var der for første gang, var jeg forbløffet over det moderne køkken med dets granitbordplader og hårde hvidevarer i rustfrit stål. Badeværelset med sin regnbruser og gulvvarme. Du har klaret dig så godt, sagde jeg til ham, og lod min hånd glide langs den glatte bordplade, der sandsynligvis kostede mere end alle møblerne i vores lejlighed tilsammen. Ja, sagde han uden at møde mit blik. Det har jeg vel. Men der var ingen varme i hans stemme, ingen stolthed over at dele sin succes med de forældre, der havde gjort den mulig. Det var som om han viste sin lejlighed frem til høflige bekendte, folk han følte sig forpligtet til at imponere, men ikke rigtig brød sig om. Børnene begyndte at komme sjældnere hjem. Sofie kom til jul og måske påske og fløj ind fra København til hurtige, hektiske besøg. Der føltes mere som forretningsmøder end familiesammenkomster. Mikkel boede 20 minutter væk, men vi så ham måske en gang om måneden, normalt til en søndagsmiddag, som han afbrød med undskyldninger om arbejde eller tidligere aftaler. Under deres besøg virkede de utålmodige med vores historier, kede af vores rutiner, ivrige efter at komme tilbage til deres rigtige liv. Når jeg forsøgte at vise Sofie billeder fra vores gamle familieferier, eller spørge Mikkel om hans barndomsminder om vores lørdagspandekager, smilede de høfligt og skiftede emne. Du lever i fortiden, mor, sagde Sofie engang til mig, da jeg nævnte, hvor meget jeg savnede vores familietraditioner. Du er nødt til at fokusere på, hvad der sker nu. Men det, der skete nu, var, at mine børn forsvandt fra mit liv, stykke for stykke, år for år. De ringede på min fødselsdag og mors dag, sendte julekort med deres navne skrevet med en håndskrift, jeg knap genkendte. Men varmen, forbindelsen, den dybe, vedvarende kærlighed, der engang havde defineret vores familie, alt det syntes at være fordampet som morgendyb. Bjarne bemærkede det også. De er voksne nu, sagde han, når jeg bekymrede mig om, hvor fjerne de var blevet. De har deres eget liv at leve. Men skal deres eget liv udelukke os fuldstændigt, spurgte jeg. Han havde aldrig et godt svar på det spørgsmål. Bjarne fik sit første hjerteanfald, da han var 58 år gammel. Det skete en tirsdag morgen,
mens han var ved at klæde sig på til arbejde. Jeg hørte ham kalde mit navn. Hans stemme mærkelig og forpustet, og da jeg skyndte mig ind i soveværelset, fandt jeg ham siddende på sengekanten. Hans ansigt gråt af smerte. Turen i ambulancen til hospitalet var de længste 20 minutter i mit liv. Jeg holdt Bjarnes hånd, mens falkredderne arbejdede omkring os, og alt, hvad jeg kunne tænke på, var, hvordan jeg ikke kunne miste ham. Hvordan hele min verden ville bryde sammen, hvis han ikke var der til at dele den med mig. Sofie fløj ind fra København samme aften, hendes ansigt stramt af bekymring og noget andet, jeg ikke kunne identificere. Mikkel kørte direkte til hospitalet fra sit kontor og sad i venteværelset med os, med sin bærbare computer åben og besvarede e-mails, mens hans far kæmpede for sit liv 3 rum væk. Bjarne overlevede, gudskelov, men han var anderledes bagefter. Svagere, mere forsigtig, let træt af aktiviteter, der engang havde givet ham energi. Lægerne sagde, at han kunne leve normalt i mange år, hvis han passede på sig selv. Men den usynlige tråd, der altid havde forbundet ham med selve livet, virkede flosset og skrøbelig. Jeg blev hans plejer uden nogen bevidst beslutning om det. Jeg styrede hans medicin, planlagde hans lægeaftaler, overvågede hans kost og motion. Når han følte sig stærk nok, gik vi korte ture i vores kvarter. Min arm flettede ind i hans, mens vi langsomt bevægede os forbi de velkendte huse og butiksfacader i det liv, vi havde bygget sammen. Børnene besøgte os hyppigere under Bjarnes rekonvalescens, men jeg begyndte at bemærke noget foruroligende ved deres opmærksomhed. De spurgte ikke til hans helbred, fordi de var bekymrede for at miste deres far. De spurgte til hans helbred, fordi de var bekymrede for, hvad der ville ske med mig, hvis de gjorde. Mor, har du tænkt over, hvad du ville gøre, hvis far fik det værre? Spurgte Sofie under et af sine besøg. Mener du, hvis han døde? Sagde jeg lige ud. Tja, ja. Du kan ikke tage dig af denne lejlighed alene. Du kører ikke bil. Du ved ingenting om økonomi, forsikringer eller juridiske ting. Måske ville det være bedre, hvis du begyndte at tænke på andre boligformer nu, mens du stadig har tid til at planlægge. Andre boligformer. Hun mente et plejehjem, selvom hun var for høflig til at sige det direkte. Din far er ikke døende, sagde jeg til hende. Og når tiden kommer, hvis den kommer, finder jeg ud af, hvad jeg skal gøre. Men hendes ord plantede et frø af frygt, der voksede sig større hver dag. Hvad ville der ske med mig, hvis Bjarne døde? Vores opsparing var i bedste fald beskeden, stort set opbrugt af års studieudgifter og lægeregninger. Lejligheden var i en almennyttig boligforening, men stadig dyr på en enkes indkomst. Og jeg måtte indrømme, at Sofie havde ret i mine praktiske færdigheder. Bjarne havde altid håndteret økonomien, forsikringerne, den komplicerede forretning med voksenlivet. Jeg forsøgte at tale med Bjarne om min frygt, men det virkede grusomt at bebyrde ham med mine bekymringer, når han arbejdede så hårdt bare for at holde sig i live. I stedet begyndte jeg at følge mere opmærksomt med, når han afstemte vores budget eller talte med forsyningsselskaberne. Jeg stillede spørgsmål om vores forsikringspolicer og pensionskonti, og forsøgte at forstå det økonomiske landskab, jeg en dag måske skulle navigere alene i. Bjarne levede i 6 år mere efter sit hjerteanfald. År, der var mere stille og ømme, end vores tidlige ægteskab havde været. Vi lærte at finde glæde i mindre ting. Krydsord løst sammen ved køkkenbordet, gamle film set, mens vi holdt i hånd på vores sofa, samtaler, der snodede sig gennem årtiers fælles minder. Børnene fortsatte med at drive længere væk fra vores bane. Sofie blev forlovet med en mand ved navn David, der arbejdede inden for finansverdenen og boede i en penthouse-lejlighed med udsigt over Københavns Havn. Da hun tog ham med hjem for at møde os, var han høflig, men tydeligvis utilpas i vores beskedne omgivelser. Han tjekkede konstant sin telefon under middagen og virkede lettet, da det var tid til at gå. Mikkel begyndte at date en kvinde ved navn Camilla, der var advokat med speciale i selskabsret. Hun var yderst behagelig de 2 gange, vi mødte hende, men jeg kunne se hende arkivere os i en mental kategori mærket harmløse slægtninge, der skulle håndteres med passende mellemrum. Da Sofie blev gift, var brylluppet i København, en overdådig affære på et hotel, der kostede mere for en nat, end Bjarne og jeg havde brugt på hele vores bryllup. Ceremonien var smuk, men jeg følte, at jeg så den på stor afstand,
Som om jeg observerede bekendtes bryllup snarere end at fejre min datters lykke. Du ser vidunderlig ud, min skat, sagde jeg til Sofie, da jeg krammede hende efter ceremonien. Tak, sagde hun, men hendes opmærksomhed var allerede på vej forbi mig til den næste person i køen, der ventede på at lykønske. Mikkel blev gift et år senere i Aarhus, men brylluppet var lige så formelt og fjernt. Camillas familie udgjorde det meste af gæstelisten, succesfulde fagfolk, der syntes at kommunikere udelukkende i akronymer og aktiekurser. Under receptionen sad jeg ved et bord med Bjarnes ældre tante og 2 af Camillas grandtanter, alle smilende høfligt til hinanden, mens den rigtige fest foregik omkring os. Børnebørnene begyndte at ankomme kort efter. Sofie fik tvillinger, Emma og Jakob i 2008. Mikkel og Camilla fik en datter ved navn Sofia i 2010, efterfulgt af en søn ved navn William i 2012. Pludselig var jeg mormor og farmor, en rolle jeg havde drømt om i årevis. Men selv børnebørnene føltes som om de tilhørte en andens liv, ikke mit. Sofie boede i København med sin familie i en byvilla, der havde kostet flere millioner kroner. Når jeg besøgte, hvilket ikke var ofte, fordi flybilletter var dyre, og jeg var bange for at flyve, var tvillingerne høflige, men reserverede. De kaldte mig farmor Margrethe, med forsigtige stemmer, og viste mig deres værelser og legetøj med samme høflighed, de ville vise enhver voksen gæst. Mikkels børn boede 20 minutter væk, men jeg så dem måske 6 gange om året. Normalt til fødselsdage eller højtider, hvor jeg var en af mange voksne, der kæmpede om deres opmærksomhed. Sofia var genert og alvorlig, altid med en bog i hånden og så ud som om hun hellere ville læse end deltage i familiesammenkomster. William var mere udadvendt, men på en performativ måde, som om han havde lært, at visse adfærdsmønstre var forventet i sociale situationer. Jeg forsøgte at skabe forbindelse til dem på den måde. Jeg forestillede mig, bedstemødre skulle skabe forbindelse til børnebørn. Jeg købte gaver til deres fødselsdage, forsøgte at huske deres yndlingsfarver og hobbyer, stillede dem spørgsmål om skole og venner. Men der var en barriere mellem os, som jeg ikke kunne bryde igennem. En usynlig mur, der holdt vores forhold høflige og overfladiske. Måske var det, fordi de havde så meget mere, end jeg nogensinde havde kunnet give deres forældre. De boede i smukke huse med deres egne værelser og badeværelser, gik i privatskoler, tog musikundervisning og dyrkede organiseret sport. Deres liv var struktureret og privilegeret på måder, der fik mine simple tilbud. Hjemmebagte småkager, håndstrikkede halstørklæder. Historier om deres forældres barndom til at virke gammeldags og irrelevante. Eller måske var det, fordi deres forældre aldrig havde fortalt dem om de ofre, Bjarne og jeg havde bragt for at give dem et bedre liv. Måske havde Sofie og Mikkel omskrevet historien om deres barndom, redigeret de dele ud, hvor deres forældre arbejdede flere jobs og undværede, så deres børn kunne få, hvad de havde brug for. Uanset årsagen forblev jeg for evigt i periferien af mine børnebørns liv, en biperson i de historier, de skrev om sig selv. Bjarne døde en torsdag morgen i april 2019. Han havde følt sig træt dagen før, mere træt end normalt, og jeg foreslog, at han bestilte en tid hos sin hjertelæge. Men da jeg vågnede ved siden af ham den morgen, var han væk, hans ansigt fredfyldt og stille i morgenlyset, der strømmede ind gennem vores soveværelsesvindue. Falkredderne var venlige, men savlige. Der var intet at gøre, forklarede de. Hans hjerte var simpelthen stoppet i løbet af natten, sandsynligvis uden smerte eller frygt. Efter 43 års ægteskab havde Bjarne forladt mig lige så stille, som han havde levet. Begravelsen var velbesøgt af naboer og gamle venner. Folk, der huskede Bjarne som en god mand, der havde arbejdet hårdt og elsket sin familie. Sofie og Mikkel holdt mindetaler, der malede portrætter af deres far som en dedikeret forælder og forsørger, hvilket han bestemt havde været. Men da jeg lyttede til dem tale, føltes det som om de talte om en karakter i en bog, snarere end den mand, der havde bragt dem kaffe på sengen, når de var syge, som havde lært dem at cykle og køre bil og styre et budget. Efter ceremonien, efter receptionen, efter den sidste lasagnefad var blevet returneret, og det sidste kondolencekort var blevet læst, befandt jeg mig alene i den lejlighed, Bjarne og jeg havde delt i 23 år. Stilheden var anderledes end nogen stilhed, jeg nogensinde havde oplevet, ikke fredfyldt,
Ikke afslappende, men tom på en måde, der syntes at give ekko i alle rum. Børnene var opmærksomme i et par uger efter begravelsen, ringede regelmæssigt og kom forbi for at se til mig. Men gradvist, uundgåeligt, vendte de tilbage til deres egne liv og deres egne rutiner, og jeg blev overladt til at finde ud af, hvordan man er enke, hvordan man er alene, hvordan man er Margrethe Petersen i stedet for halvdelen af Margrethe og Bjarne. Det var der de virkelige forandringer begyndte. Inden for en måned efter Bjarnes død, begyndte Mikkel at foreslå, at jeg måske ville være gladere i en mindre lejlighed. Stedet er for stort for dig nu, mor, sagde han, når han besøgte. Og huslejen vil kun blive ved med at stige. Ville du ikke have det mere behageligt et sted med mindre vedligeholdelse, færre trapper at gå op ad? Sofie greb problemet an fra en anden vinkel. Under vores telefonsamtaler nævnte hun afslappede seniorbofællesskaber, hun havde hørt om. Steder, hvor ældre kunne bevare deres selvstændighed, mens de havde adgang til støttetjenester. Det er ikke et plejehjem, mor, præciserede hun hurtigt. Det er mere som et feriested, hvor alle tilfældigvis er over 65. Jeg forstod, hvad de i virkeligheden sagde. De ville have mig til at forsvinde ind i en eller anden institutionel ramme, hvor jeg ikke længere ville være deres ansvar, hvor de kunne besøge lejlighedsvis og føle, at de var gode børn, uden rent faktisk at skulle tage sig af deres aldrende mor. Men jeg var ikke klar til at forsvinde. Jeg var 70 år, ikke 90. Jeg var sund, mobil, i stand til at tage vare på mig selv. Vigtigst af alt var lejligheden på Amager det sidste sted på jorden, hvor jeg stadig følte mig forbundet med Bjarne, med mine børns barndom, med den kvinde, jeg havde været, før sorg og ensomhed begyndte at udviske mig stykke for stykke. Jeg flytter ikke, sagde jeg til dem begge, bestemt og gentagne gange. Dette er mit hjem. Deres skuffelse var subtil, men umiskendelig. De havde håbet på en hurtig, ren løsning på problemet med mig, og i stedet skulle de fortsætte med at håndtere en mor, der nægtede at forsvinde bekvemt. Det var der, de økonomiske samtaler begyndte. Mikkel overtog administrationen af Bjarnes bo, hvilket ikke var kompliceret, da vi ikke havde meget at administrere. Der var en lille livsforsikring, vores beskedne opsparingskonto og den månedlige folkepension, jeg var berettiget til som Bjarnes enke. Det var ikke mange penge, men det var nok til at dække min husleje og grundlæggende udgifter, hvis jeg var forsigtig. Men Mikkel virkede bekymret for min evne til at håndtere økonomien ansvarligt. Mor, du har aldrig afstemt et budget i dit liv, sagde han under en af vores samtaler. Far tog sig altid af alt det her. Måske ville det være bedre, hvis jeg administrerede din konti, bare for at sikre, at alle regninger bliver betalt til tiden. Forslaget var rimeligt på overfladen, men noget ved det gjorde mig utilpas. Jeg havde set Bjarne håndtere vores økonomi i 4 år. Jeg forstod, hvordan budgetter fungerede, hvordan man prioriterer udgifter, hvordan man strækker en krone, når det er nødvendigt. Bare fordi jeg aldrig havde været den, der skrev tjeksene, betød det ikke, at jeg var ude af stand til at lære det. Jeg sætter pris på din bekymring, sagde jeg til Mikkel, men jeg tror, jeg kan klare mine egne penge. Hans skuffelse var mere tydelig denne gang. Mor, jeg prøver bare at hjælpe dig. Jeg vil ikke have, at du bliver forvirret eller overvældet. Overvældet. Som om jeg allerede var ved at glide ind i senilitet i en alder af 70. Sofie greb det samme emne an fra sin egen vinkel. Under et af hendes besøg fra København foreslog hun, at jeg måske skulle overveje at give hende en fuldmagt, bare som en forholdsregel, hvis jeg nogensinde blev ude af stand til at træffe beslutninger for mig selv. Det er bare en sikkerhedsforanstaltning, mor, forklarede hun. Du er rask nu, men hvad nu, hvis du fik et slagtilfælde eller udviklede demens? Hvis der skete der noget, ville Mikkel og jeg have brug for juridisk bemyndigelse til at handle på dine vegne. Igen virkede logikken fornuftig, men der var noget i hendes tone, noget ivrigt og forventningsfuldt, der fik mig til at tøve. Lad mig tænke over det, sagde jeg. Selvfølgelig, tag dig god tid, svarede Sofie. Men jeg kunne se frustrationen flimre bag hendes høflige smil. I de følgende måneder blev forslagene mere insisterende. Jeg havde brug for hjælp til at styre min medicin, sagde de, selvom jeg aldrig havde sprunget en dosis over eller taget de forkerte piller. Jeg havde brug for, at nogen så til mig regelmæssigt, sagde de.
fordi det var farligt at bo alene i min alder. Jeg var nødt til at forenkle mit liv, sagde de, fordi jeg blev ældre og mindre i stand til at håndtere komplekse beslutninger. Med hver samtale følte jeg mig mindre og mere magtesløs i deres øjne. Den kompetente kvinde, der havde opfostret dem, som havde styret en husstand og haft jobs og truffet utallige beslutninger, store som små, blev omskrevet til en forvirret ældre person, der havde brug for konstant opsyn og vejledning. Men sandheden var, at jeg klarede mig fint alene. Jeg havde lært at styre mit budget, betale regninger online og navigere i labyrinten af offentlig sygesikring og folkepension. Jeg tog bussen til lægeaftaler og indkøb. Jeg vedligeholdt venskaber med naboer, var frivillig i et lokalt lektiehjælpsprogram og læste glupsk fra det offentlige bibliotek. Jeg var ikke i tilbagegang eller ved at miste mine evner. Om noget blev jeg stærkere og mere selvstændig. Men mine børn syntes fast besluttet på kun at se skrøbelighed og inkompetence. Vendepunktet kom, da jeg faldt på mit badeværelse en aften i december 2020. Det var ikke et alvorligt fald. Jeg gled på en våd plet og slog min hofte og albue. Men Mikkel opførte sig, som om det var bevis på, at jeg ikke længere kunne bo sikkert alene. Mor, det er præcis det her, vi har været bekymrede for, sagde han, da han ankom til min lejlighed, efter jeg havde ringet for at fortælle ham, hvad der var sket. Hvad nu, hvis du havde slået hovedet? Hvad nu, hvis du havde brækket noget? Du kunne have ligget der i dagevis, før nogen fandt dig. Men jeg slog ikke hovedet, påpegede jeg. Jeg brækkede ikke noget. Jeg ringede til dig med det samme. Jeg håndterede situationen præcis, som enhver fornuftig voksen ville håndtere den. Denne gang, sagde han. Men hvad med næste gang? Det var der. De begyndte at undersøge plejecentre uden at konsultere mig. Sofie ville ringe med rapporter om steder, hun havde fundet online, der så rigtig fine ud og havde alle de faciliteter, jeg kunne ønske mig. Mikkel ville køre mig forbi bygninger på Amager og i Valby og påpege funktioner som døgnbemandet personale og nødkaldsknapper i alle rum. Vi prøver ikke at slippe af med dig, mor, forsikrede Sofie mig under en af disse samtaler. Vi vil bare have, at du er sikker og bliver passet på. Men det føltes præcis, som om de prøvede at slippe af med mig. Det føltes, som om de havde besluttet, at jeg var en ubelejlig byrde og ledte efter den mest acceptable måde at gøre mig til en andens ansvar. Jeg begyndte at frygte vores telefonopkald og besøg. Hver interaktion føltes som en forhandling, hvor de forsøgte at nedbryde min modstand mod deres planer for mit liv. De talte til mig i de tålmodige, nedladende toner, folk bruger til børn eller personer med kognitive handicap. Vi ved, det er en stor forandring, mor, men forandring kan være godt. Du vil måske virkelig nyde at have andre på din alder at socialisere med. Du behøver ikke bekymre dig om madlavning eller rengøring længere. En anden vil tage sig af alt det for dig. Tænk på det som et eventyr, mor. En chance for at prøve noget nyt. Et eventyr. Som om det at blive opbevaret med andre kasserede ældre mennesker var en slags spændende mulighed snarere end afslutningen på min uafhængighed og selvstændighed. Det var der, jeg indså noget, der fik det til at løbe koldt ned ad ryggen på mig. Mine børn handlede ikke ud fra kærlighed eller ægte bekymring for mit velbefindende. De handlede ud fra bekvemmelighed og egen interesse. At have en uafhængig mor, der boede alene og traf sine egne beslutninger, var en ulempe for dem. Det betød, at de kunne få telefonopkald, hvis jeg var syg eller ensom. Det betød, at de følte sig forpligtet til at besøge lejlighedsvis eller inkludere mig i ferieplaner. Det betød, at der stadig var en levende påmindelse om deres barndom, om de ofre, deres forældre havde bragt, om den kærlighed, de havde modtaget og tilsyneladende glemt. Det var så meget nemmere at have en mor gemt væk et sted sikkert og overvåget, hvor hendes behov kunne opfyldes af betalte fagfolk, og hendes krav på deres tid og opmærksomhed kunne minimeres. Men så ramte pandemien, og alt blev værre. Pludselig var jeg virkelig isoleret, ude af stand til at se venner eller deltage i aktiviteter, afhængig af leveringstjenester for dagligvarer og recepter. Børnene kunne ikke besøge, selvom de ville, hvilket de for det meste ikke gjorde, og vores eneste kontakt var gennem telefonopkald. Der blev stadig mere upersonlige og overfladiske. Passer du på dig selv, mor? Bruger du mundbind, når du går ud? Får du leveret nok dagligvarer?
De krydsede punkter af på en mental liste, sørgede for, at jeg stadig var i live og ikke skabte problemer for dem. Men der var ingen varme eller ægte interesse for mit daglige liv. Min frygt for pandemien, min ensomhed, der blev så dyb, at det føltes som en fysisk vægt, der pressede ned på mit bryst. I de lange måneder med nedlukning begyndte jeg at forstå, at jeg var blevet et spøgelse i min egen familie. Jeg eksisterede, men knap nok. Jeg betød noget, men kun som en kilde til forpligtelse og ulejlighed. Den kærlighed, jeg havde givet så frit i så mange år, var ikke blevet gengældt eller endda særligt husket. I stedet var den blevet forbrugt som brændstof og glemt, hvilket efterlod mig tom og usynlig. Det var der, nattebesøgene startede. Det var Sofie, der først foreslog, at nogen skulle se til mig om natten. Mor, du er alene i den lejlighed i 12 timer ad gangen, sagde hun under et af vores telefonopkald i begyndelsen af 2021. Hvad nu, hvis du faldt og ikke kunne nå din telefon? Hvad nu, hvis du fik et medicinsk nødstilfælde? Vi ville ikke have nogen måde at vide det på, før det var for sent. Jeg påpegede, at jeg havde et nødkaldsarmbånd, der ville tilkalde hjælp, hvis jeg havde brug for det. Jeg mindede hende om, at jeg sov med min telefon på natbordet og havde programmeret begge deres numre på hurtige opkald. Men hun afviste disse forholdsregler som utilstrækkelige. Teknologi svigter, mor. Hvad nu, hvis din telefons batteri døde? Hvad nu, hvis alarmsystemet svigtede? Vi har brug for en nødplan. Nødplanen var tilsyneladende at hyre en nattevagt, der ville se til mig omkring 9:00 hver aften for at sikre, at jeg tog min medicin korrekt og forberedte mig sikkert til seng. Nattevagten ville have en nøgle til min lejlighed og ville lukke sig selv stille ind for ikke at forstyrre mig, hvis jeg allerede sov. Det er bare for vores sindsros skyld, tilføjede Mikkel, da han ringede for at drøfte arrangementet. Vi ved, du er i stand til at tage dig af dig selv, men vi er bekymrede for nødsituationer. Jeg ville nægte, men de havde nedbrudt min modstand med måneders pres og manipulation. Jeg var træt af at kæmpe imod dem, træt af at forsvare min kompetence og uafhængighed, træt af at blive gjort til at føle mig egoistisk for at ville leve mit liv på mine egne betingelser. Fint, sagde jeg. Hvis det får jer til at føle jer bedre tilpas, kan vi prøve det i et par uger. Sådan kom Helena ind i mit liv, eller det troede jeg. Helena var alt, hvad jeg håbede en plejer ville være. Professionel, men varm, kompetent, men ikke nedladende. Hun respekterede min uafhængighed, mens hun gav den tryghed, at nogen brød sig om mit velbefindende. Under hendes korte besøg tjekkede hun mit blodtryk, talte mine piller ud til næste dag og spurgte til mit velbefindende og eventuelle bekymringer. Men vigtigst af alt behandlede hun mig som en person, der var værd at kende. Hun spurgte til min dag, lyttede til mine historier om kvarteret, delte små detaljer fra sit eget liv. I 20 eller 30 minutter hver aften følte jeg mig mindre alene i verden. Hvilket er grunden til, at forræderiet var så ødelæggende, da jeg endelig forstod sandheden. Lad mig være klar omkring, hvad der skete den nat, for detaljerne betyder noget, og fordi jeg har brug for, at I forstår det fulde omfang af, hvordan mine børn havde konspireret imod mig. Den person, der trådte ind i min lejlighed med min nøgle, som røvede mig, mens jeg lå skrækslagen i min seng, var ikke en tilfældig kriminel. Mine børn ved et uheld havde givet adgang til. Ifølge hvad han fortalte mig, før han gik, havde min søn og datter forsynet ham med detaljerede oplysninger om mine ejendele, mine rutiner og mine sårbarheder. De havde givet ham en inventarliste over alt, hvad der var værd at stjæle, og de havde forsikret ham om, at jeg var ved at blive glemsom og forvirret. Usandsynligt at bemærke små tyverier eller huske dem klart nok til at skabe problemer. Med andre ord havde de overgivet mig til nogen, de vidste ville gøre mig til et offer. Nogen, de i bund og grund havde hyret til at ribe min lejlighed for alt af værdi, mens jeg sov. Men hvorfor skulle de gøre sådan noget? Svaret blev klart i de følgende dage, da jeg begyndte at undersøge de økonomiske arrangementer, de havde lavet uden min viden eller mit samtykke. Det startede med betalingerne til nattevagten. Da jeg ringede til det bureau, hvis navn stod på den kontrakt, jeg havde fundet, havde de ingen optegnelser om at have hyret nogen ved navn Helena til at se til mig. Faktisk havde de slet ingen optegnelser om min sag. Kontrakten var falsk. En rekvisit designet til at få mig til at tro, at mine børn betalte for legitim pleje. Men nogen havde indløst checks skrevet fra min konto for at betale for denne ikke eksisterende service.
Da jeg undersøgte mine kontoudtog mere omhyggeligt, fandt jeg ud af, at der blev hævet 500 kroner hver uge, angiveligt for pleje, men i virkeligheden forsvandt de ind på konti, jeg ikke kunne spore. Det var kun begyndelsen. I de følgende uger opdagede jeg et netværk af uautoriserede debiteringer og overførsler, der havde drænet mine konti i månedsvis. Små beløb, omhyggeligt valgt for at undgå at udløse automatiske svindelalarmer fra min bank. 200 kroner her for en medicinsk konsultation, jeg aldrig havde modtaget. 400 kroner der for transporttjenester, jeg aldrig havde brugt. 250 kroner for receptlevering, der aldrig var sket. Hver for sig var disse debiteringer små nok til, at jeg måske havde overset dem eller tilskrevet dem legitime udgifter, jeg havde glemt. Men tilsammen udgjorde de næsten 10.000 kroner i løbet af 6 måneder, penge, der var blevet stjålet fra mig systematisk og metodisk. Den mest ødelæggende opdagelse var, at nogen havde foretaget forespørgsler om mine livsforsikringer og pensionskonti ved hjælp af personlige oplysninger, som kun mine børn kunne have givet. Der var blevet ringet til mit forsikringsselskab med spørgsmål om begunstigede og udbetalingsprocedurer. Der var blevet sendt breve til pensionsmyndighederne med anmodning om oplysninger om efterladtepension og boplanlægning. Nogen planlagde min død, beregnede hvor mange penge de ville arve, og blev tilsyneladende utålmodige med den naturlige tidslinje. Men tyveriet var ikke kun økonomisk. Det var også følelsesmæssigt og psykologisk. Jeg indså, at hver samtale, jeg havde haft med mine børn det sidste år, havde været en manipulation designet til at få mig til at tvivle på min egen kompetence og uafhængighed. Et hvert udtryk for bekymring for min sikkerhed var blevet beregnet til at blødgøre mit forsvar. Et hvert forslag om plejehjem havde haft til formål at fjerne mig helt fra ligningen, så de kunne få adgang til mine aktiver uden indblanding. De havde gaslightet mig, systematisk undermineret min tillid til mine egne opfattelser og evner, så jeg ville blive mere eftergivende og lettere at kontrollere. Når jeg klagede over at føle mig forvirret eller overvældet, var det ikke fordi jeg rent faktisk var kognitivt svækket. Det var fordi de bevidst skabte kaos og usikkerhed i mit liv. Den falske nattevagt var kun et element i en bredere kampagne af psykologisk krigsførelse designet til at overbevise mig om, at jeg havde brug for deres hjælp og beskyttelse. Men det, de faktisk tilbød, var udnyttelse forklædt som omsorg. Manden, der røvede mig den aften, var deres medarbejder, betalt for at stjæle fra mig i så små portioner, at jeg måske ikke ville bemærke det, eller måske tilskrive det min egen svigtende hukommelse. Han var deres fortropper, der testede mit forsvar og katalogiserede mine sårbarheder som forberedelse til det endelige angreb, de planlagde. Jeg ved ikke, om de havde til hensigt, at jeg skulle opdage sandheden den aften. Måske antog de, at jeg ville sove igennem røveriet, eller at hvis jeg vågnede, ville jeg være for forvirret og bange til at stykke sammen, hvad der virkelig skete. Måske troede de, jeg ville bebrejde mig selv, antage, at jeg havde forestillet mig ting, eller misforstået situationen. Men de undervurderede mig. De havde brugt så mange måneder på at behandle mig som en hjælpeløs, forvirret gammel kvinde, at de havde glemt, at jeg stadig var den samme person, der havde opfostret dem, beskyttet dem og ofret sig for dem i årtier. Jeg var stadig i stand til at tænke klart, handle beslutsomt og kæmpe imod, når jeg blev trængt op i en krog. Kniven under min pude var ikke bare et våben. Det var et symbol på min afvisning af at blive et stille offer. Og da jeg rejste mig i det mørke soveværelse og bad den tyv om at forsvinde fra mit hjem, forsvarede jeg ikke kun mine ejendele. Jeg forsvarede min værdighed, min selvstændighed og min ret til at eksistere i verden som noget mere end et bytte. Men konfrontationen med tyven var kun begyndelsen på min opvågnen. Det virkelige befrielsesarbejde startede næste morgen, da jeg sad ved mit køkkenbord, drak te med hænder, der endelig var holdt op med at ryste, og begyndte at planlægge mit oprør. Det første skridt var dokumentation. Jeg brugte hele den næste dag på at gennemgå mine økonomiske optegnelser, printe kontoudtog og oprette en tidslinje over uautoriserede debiteringer og mistænkelige aktiviteter. Jeg lavede kopier af alt og gemte dem i en mappe mærket beviser, som jeg opbevarede i mit soveværelsesskab bag vinterfrakkerne. Mine børn aldrig ville tænke på at lede i. Det andet skridt var at ændre alle mine adgangskoder og sikkerhedskoder. Jeg ringede til min bank, kreditkortselskaber
og alle andre finansielle institutioner, der havde mine oplysninger, advarede dem om potentiel svindel og anmodede om nye kontonumre. Jeg oprettede e-mailadvarsler for enhver transaktion over 200 kroner og daglige sms-beskeder om min kontosaldi. Det tredje skridt var at sikre min lejlighed. Jeg fik installeret nye låse på min hoveddør og gav kun nøgler til fru Tran ved siden af, som flere gange i årenes løb havde tilbudt at hjælpe, hvis jeg nogensinde fik brug for noget. Jeg installerede et sikkerhedskamera i min entré, der ville optage enhver, der kom ind i eller forlod min lejlighed. Jeg købte et lille pengeskab til at opbevare vigtige dokumenter og de nødkontanter, jeg havde til reelle nødsituationer. Men det vigtigste skridt var følelsesmæssigt. Jeg var nødt til at stoppe med at beskytte mine børn mod konsekvenserne af deres handlinger. I 47 år havde jeg undskyldt mine børns egoisme, retfærdiggjort deres kulde og overbevist mig selv om, at deres ligegyldighed i virkeligheden bare var uafhængighed. Jeg havde fortalt mig selv, at de havde travlt, at de havde deres eget liv at leve, at det var uretfærdigt af mig at forvente mere opmærksomhed og hengivenhed, end de var i stand til at give. Men det, der var sket den aften, var ikke uafhængighed eller forsømmelse født af travle tidsplaner. Det var bevidst, kalkuleret udnyttelse. De havde set på deres aldrende mor og kun set en hindring for deres arv. Et problem, der skulle løses. En ressource, der skulle udvindes. De havde hyret nogen til at røve mig, mens jeg sov. De havde stjålet penge fra mine konti, mens de lod som om, de arrangerede pleje for mig. De havde systematisk arbejdet på at underminere min selvtillid og uafhængighed, mens de hævdede at være bekymrede for min sikkerhed. Mest ødelæggende var det, at de havde gjort alt dette, mens de opretholdt skinnet af at være kærlige, pligtopfyldende børn, der blot forsøgte at hjælpe deres ældre mor med at navigere i alderdommens udfordringer. Forræderiet var så fuldstændigt, så betagende i sit omfang og sin grusomhed, at jeg næsten ikke kunne bearbejde det følelsesmæssigt. Hvordan forsoner man 47 års moderkærlighed med opdagelsen af, at ens børn ser en som et mål, et offer, en kilde til aktiver, der skal høstes? Men da jeg sad i mit køkken den morgen, omgivet af papirer, der dokumenterede deres forbrydelser mod mig, følte jeg noget, jeg ikke havde oplevet i årevis: klarhed. For første gang siden Bjarne døde, kunne jeg se min situation klart, uden den tåge af skyld og forpligtelse, der havde sløret min dømmekraft. Mine børn var ikke velmenende, men vildledte voksne, der forsøgte at hjælpe deres aldrende mor. De var rovdyr, der havde identificeret mig som et sårbart bytte og systematisk arbejdede på at udnytte og eliminere mig. Indsigten var skræmmende og befriende i lige mål. Skræmmende, fordi det betød, at jeg virkelig var alene i verden, uden de familiebånd, jeg havde regnet med for følelsesmæssig og praktisk støtte. Men befriende, fordi det betød, at jeg var fri til at stoppe med at lade som om, stoppe med at lave undskyldninger og stoppe med at beskytte folk, der aktivt arbejdede på at skade mig. Den eftermiddag ringede jeg til Mikkel. "Hej mor," sagde han, da han tog sin telefon. Hans stemme med den velkendte tone af høflig forpligtelse. "Hvordan har du det i dag?" Jeg følte mange ting. Vred, forrådt, knust og beslutsom, men jeg delte intet af det med ham. I stedet sagde jeg, "Jeg er nødt til at tale med dig og Sofie om noget vigtigt. Kan vi arrangere et videoopkald i aften?" "Selvfølgelig," sagde han, og jeg kunne høre ham tjekke sin kalender. "Er alt i orden? Du lyder ked af det." "Vi drøfter det i aften," sagde jeg. 7:00. Sørg for, at Sofie kan være med. Jeg brugte resten af dagen på at forberede mig på, hvad jeg vidste ville blive den vigtigste samtale i mit liv. Jeg organiserede min bevismappe, øvede mig på, hvad jeg ville sige, og forberedte mig følelsesmæssigt på de svar, jeg forventede at modtage. Jeg var ikke parat til at tilgive eller forsones. Jeg var ikke interesseret i deres forklaringer eller undskyldninger. Jeg var færdig med at være deres offer, og jeg var klar til at fortælle dem det direkte og umiskendeligt. Præcis 7:00 åbnede jeg min bærbare computer og deltog i videoopkaldet. Sofie dukkede først op og ringede fra, hvad der lignede hendes hjemmekontor, hendes ansigt omhyggeligt komponeret i et udtryk af bekymret opmærksomhed. Mikkel kom med et par minutter senere, hans lejlighed synlig bag ham med dens dyre møbler og gulv til loftvinduer. "Hej mor," sagde Sofie lyst.
Mike sagde, du ville tale med os om noget. Hvad sker der? Jeg så på dem gennem skærmen. Min datter med sit perfekt stylede hår og designerbluse. Min søn med sin afslappede selvtillid og afslappede holdning. Og et øjeblik følte jeg en velkendt moderlig impuls til at beskytte dem mod smerte. Til at finde en måde at glatte konflikten ud og bevare vores familieforhold. Men så huskede jeg manden i mit soveværelse. Inventarlisten over mine ejendele i hans notesbog. Hans afslappede omtale af de planer, de havde lagt for mig. Jeg huskede den falske kontrakt, de stjålne penge, månederne med gaslighting designet til at få mig til at tvivle på mine egne opfattelser. Nogen brød ind i min lejlighed i nat, sagde jeg udenom svøb. Nogen, der havde en nøgle og detaljeret viden om mine ejendele og rutiner. Nogen I hyrede til at røve mig, mens jeg sov. Stilheden, der fulgte, var dyb. Jeg observerede deres ansigter omhyggeligt og ledte efter tegn på ægte overraskelse eller forvirring. Men det, jeg så i stedet, var en hurtig udveksling af blikke mellem dem. Et øjebliks tavs kommunikation, der fortalte mig alt, hvad jeg behøvede at vide. Mor, det er forfærdeligt, sagde Sofie endelig. Ringede du til politiet? Er du kommet til skade? Lad være, sagde jeg, min stemme skarp nok til at skære igennem hendes skuespil. Lad være med at lade som om, I ikke ved, hvad jeg taler om. Jeg fandt den falske kontrakt. Jeg fandt de uautoriserede debiteringer på mine kontoudtog. Jeg ved om forespørgslerne til mit forsikringsselskab og pensionsmyndighederne. Mikkel lænede sig lidt frem. Hans udtryk skiftede fra forstilt bekymring til noget mere beregnende. Mor, du er forvirret. Måske har indbruddet skræmt dig mere, end du tror. Hvorfor kommer vi ikke over og hjælper dig med at få styr på? Jeg er ikke forvirret, afbrød jeg. Jeg er 73 år gammel, ikke 73 år senil. Jeg kan læse kontoudtog. Jeg kan verificere kontrakter. Jeg kan følge et papirspor af svindel, der fører direkte tilbage til jer begge. Endnu et øjebliks stilhed. Og så prøvede Sofie en anden tilgang. Mor, selv hvis der var nogle uregelmæssigheder på dine konti, er jeg sikker på, der er en fornuftig forklaring. Måske har der været en form for identitetstyveri, eller måske har plejehjemsbureauet lavet nogle faktureringsfejl. Sådan noget sker hele tiden for ældre mennesker. Ældre mennesker. Nedladenheden i hendes stemme var så tyk, at jeg praktisk talt kunne smage den. Den fornuftige forklaring, sagde jeg, er, at mine børn systematisk har stjålet fra mig, mens de har ladet som om, de arrangerede pleje for mig. Den fornuftige forklaring er, at I gav en tyv min nøgle og en inventarliste over mine ejendele, så han kunne røve mig i så små portioner, at jeg måske ikke ville bemærke det. Det er vanvittigt, mor, sagde Mikkel. Hans stemme steg en anelse. Hvorfor skulle vi gøre sådan noget? Vi er dine børn. Vi elsker dig. Gør I? Spurgte jeg. For kærlighed ligner ikke tyveri. Kærlighed ligner ikke at hyre fremmede til at krænke din mors hjem og sikkerhed. Kærlighed ligner ikke at gaslighte nogen til at tro, de er inkompetente, så man kan kontrollere deres aktiver. Jeg rakte ud efter mappen med beviser, jeg havde forberedt, og holdt den op mod kameraet. Jeg har dokumentation for alt. Hver falsk debitering, hver uautoriseret hævning, hver løgn, I har fortalt om min pleje og sikkerhed. Jeg ved præcis, hvad I har gjort, og jeg ved præcis, hvorfor I har gjort det. For første gang i samtalen, så begge mine børn oprigtigt rystede ud. De omhyggelige masker af bekymring og forvirring gled af og afslørede noget horror og mere desperat nedenunder. Mor, vær sød, sagde Sofie. Hendes stemme fik en tryklende kvalitet. Du er vores mor. Vi ville aldrig skade dig med vilje. Hvis der er forsvundet penge, hvis der var problemer med plejen, kan vi finde ud af det sammen. Vi kan ordne det her. Ordne det her, gentog jeg. Hvordan ordner man forræderi? Hvordan ordner man det faktum, at I så på jeres aldrende mor, og kun så en hindring for jeres arv? Det er ikke sådan, sagde Mikkel hurtigt. Vi prøvede at hjælpe dig. Måske lavede vi nogle fejl, måske var arrangementerne ikke perfekte, men vores intentioner var gode. Jeres intentioner, sagde jeg, var at stjæle fra mig systematisk, indtil der ikke var mere at stjæle. Jeres intentioner var at overbevise mig om, at jeg var inkompetent, så I kunne tage kontrol over mine aktiver og mit liv.
Jeres intentioner var at opbevare mig på en institution, hvor jeg ville være en andens problem, mens I likviderede alt, hvad jeg har arbejdet for. Jeg holdt en pause og lod vægten af mine ord lægge sig over samtalen. Så sagde jeg de ord, jeg havde øvet mig på hele dagen. De ord, der ville ændre alt mellem os for evigt. Jeg vil ikke længere være jeres offer. Jeg vil ikke blive bestjålet, gaslightet eller manipuleret. Jeg vil ikke blive overbevist om, at jeg har brug for beskyttelse fra folk, der aktivt arbejder på at skade mig. Og jeg vil ikke lade som om, at denne samtale handler om misforståelser eller gode intentioner, der er gået galt. Jeg rakte ud efter det familiefoto, jeg havde lagt på bordet ved siden af min bærbare computer. Et billede af os 4 taget til jul 3 år tidligere, hvor vi alle smilede til kameraet med armene om hinanden. Med bevidst langsomhed rev jeg fotografiet midt over og adskilte mig selv fra de 3. Dette er, hvem vi virkelig er, sagde jeg og holdt de revne stykker op. Dette er sandheden om vores familie. Jeg er alene, og I er rovdyr. Der er ingen kærlighed her, ingen forbindelse, intet forhold værd at bevare. Sofie begyndte at græde, selvom jeg bemærkede, at tårerne virkede mere frustrerede end oprigtigt sorgfulde. Mor, vær sød ikke at gøre det her. Smid ikke hele vores familie væk på grund af en misforståelse. Vi kan finde ud af det. Vi kan gøre tingene bedre. I kan ikke gøre tingene bedre, sagde jeg. I kan ikke ophæve tyveriet fra mig. I kan ikke omgøre den viden, at I hyrede nogen til at røve mig. I kan ikke slette det faktum, at I brugte måneder på at lyve for mig, manipulere mig og planlægge min eliminering. Jeg rejste mig fra bordet, stadigvæk med det revne fotografi. Fra dette øjeblik er jeg ikke længere jeres mor i nogen meningsfuld forstand. Jeg er ikke længere tilgængelig for at blive brugt, kontrolleret eller gjort til offer. Jeg er ikke længere interesseret i jeres forklaringer, jeres undskyldninger eller jeres løfter om at gøre det bedre. Mor, vent, begyndte Mikkel at sige, men jeg afbrød ham. Hvis I forsøger at kontakte mig igen, vil jeg anmelde tyveriet og svindlen til politiet. Hvis I forsøger at træde ind i min lejlighed, vil jeg få jer anholdt for ulovlig indtrængen. Hvis I spreder løgne om min mentale kompetence eller min evne til at tage vare på mig selv, vil jeg anlægge sag for injurier. Jeg bevægede mig hen mod min bærbare computer for at afslutte opkaldet, men jeg havde en ting mere at sige. Jeg brugte 47 år på at elske jer betingelsesløst, ofre mig for jer villigt og beskytte jer mod konsekvenserne af jeres egen egoisme. Jeg gav jer alt, hvad jeg havde, og I gengældte det ved at behandle mig som et bytte. Men jeg er ikke et bytte. Jeg er ikke et offer. Jeg er en kvinde, der endelig er holdt op med at beskytte folk, der aktivt arbejdede på at ødelægge hende. Jeg klikkede på knappen for at afslutte opkaldet, og deres ansigter forsvandt fra min skærm, hvilket efterlod mig alene i min stille lejlighed med stumperne af vores revne familiefotografi spredt på bordet foran mig. I et langt øjeblik sad jeg i stilheden og mærkede vægten af, hvad jeg lige havde gjort, lægge sig over mig som et tungt tæppe. Jeg havde afbrudt forbindelsen til mine børn, afskåret mig fra de sidste familiebånd, jeg havde tilbage i verden. I en samtale var jeg gået fra at være mor og bedstemor til at være virkelig fuldstændig alene. Men da det første chok aftog, indså jeg, at jeg følte noget, jeg ikke havde oplevet i årevis. Fred. Den konstante angst for deres anerkendelse, deres forventninger, deres planer for mit liv. Alt det var væk. Skylden over ikke at være taknemmelig nok for deres opmærksomhed. Ikke at være eftergivende nok med deres forslag. Alt det var fordampet. Frygten for at skuffe dem eller miste deres kærlighed. Den frygt var meningsløs nu, for der havde ikke været nogen kærlighed at miste. Jeg var fri. Den aften for første gang i måneder sov jeg uden kniven under min pude. Jeg sov uden at fare op ved hver lyd, uden frygt for, at nogen ville trænge ind i min lejlighed for at skade mig. Den virkelige fare havde aldrig været tilfældige kriminelle eller medicinske nødsituationer. Det havde været mine egne børn, og nu var jeg beskyttet mod dem ved den simple handling at sige fra. Men min befrielse var endnu ikke fuldendt. I de følgende dage og uger forsøgte de at genvinde deres magt over mig gennem enhver manipulationstaktik, de nogensinde havde lært. Telefonopkaldene startede næste morgen. Sofie ringede 6 gange før middag
og efterlod stadig mere desperate telefonsvarerbeskeder, der spændte fra vrede til tryklende til koldt truende. Hun anklagede mig for at være mentalt ustabil, hævdede, at jeg havde en form for sammenbrud, der krævede lægelig indgriben, og antydede, at min adfærd var bevis på, at jeg ikke længere kunne bo selvstændigt. Da jeg ikke reagerede på hendes opkald, fik hun Mikkel til at prøve en anden tilgang. Hans beskeder var mere beregnende og fokuseret på praktiske bekymringer og økonomiske realiteter. Han mindede mig om, at jeg var ældre, alene og sårbar. Han antydede, at det at afskære mig fra familiens støtte var farligt og potentielt fatalt. Han tilbød at tilgive mine anklager og starte på en frisk, hvis jeg bare ville være fornuftig og acceptere deres hjælp. Da telefonopkald mislykkedes, prøvede de e-mail, sms'er og endda en række breve leveret til min opgang. Hver kommunikation var designet til at finde et nyt prespunkt, en ny sårbarhed, de kunne udnytte for at genvinde kontrollen over mig. De truede med at ringe til socialforvaltningen og anmelde mig som en sårbar ældre, der blev forsømt eller vanrøgtede sig selv. De truede med at kontakte min læge og udtrykke bekymring for min mentale tilstand. De truede med at spærre mine bankkonti i afventning af en undersøgelse af min myndighed. Men med hver trussel, hver manipulation, hvert forsøg på at trække mig tilbage i deres kontrolnet, blev jeg stærkere og mere sikker på, at jeg havde truffet det rigtige valg. Deres desperation afslørede sandheden om vores forhold på måder, deres falske bekymring aldrig kunne. De var ikke bekymrede for at miste en elsket mor. De var bekymrede for at miste adgangen til deres offer. Det mest ødelæggende slag kom 3 uger efter vores konfrontation på videoopkaldet. Sofie lagde en lang, omhyggeligt udformet besked op på sin Facebook-side, hvor hun beskrev min tilbagegang og bad om bønner og støtte i denne svære tid for vores familie. Ifølge hendes offentlige fortælling var jeg blevet paranoid og delusional, kom med vilde anklager mod mine kærlige børn, der kun forsøgte at hjælpe mig med at ælde sikkert og med værdighed. Hun malede et billede af en forvirret ældre kvinde, der skubbede de selvsamme mennesker væk, der forsøgte at beskytte hende mod hendes egen svigtende dømmekraft. Opslaget blev delt snesevis af gange af fælles venner og familiemedlemmer, der intet vidste om den virkelige situation. Jeg modtog opkald fra fjerne slægtninge, der antydede, at jeg burde være mere taknemmelig for mine børns hengivenhed, mere forstående over for den svære position, jeg satte dem i. Jeg fik beskeder fra naboer, der udtrykte bekymring for mit velbefindende og tilbød at hjælpe med at mægle i familiekonflikten. Den sociale manipulation var mesterlig. Sofie havde positioneret sig selv som den langmodige datter, der forsøgte at tage sig af en utaknemmelig, mentalt ustabil mor. Enhver, der kun hørte hendes version af begivenhederne, ville naturligvis sympatisere med hende og se mig som problemet, der skulle løses. Men jeg havde lært noget vigtigt i de uger med chikane og manipulation. Andre menneskers meninger om mine valg kunne ikke skade mig, medmindre jeg gav dem lov. Jeg havde levet hele mit voksne liv med at søge anerkendelse, undgå konflikter og prioritere andres komfort over mine egne behov. Jeg havde brugt årtier på at gøre mig selv mindre og mere stille, så andre kunne føle sig større og højere. Jeg havde accepteret krummer af hengivenhed og overbevist mig selv om, at det var kærlighed. Men nu var jeg færdig med alt det. Jeg var færdig med at bekymre mig om, hvorvidt fremmede på Facebook syntes, jeg var en utaknemmelig mor. Jeg var færdig med at bekymre mig om, hvad fjerne slægtninge syntes om min familiesituation. Jeg var færdig med at søge validering fra folk, der ikke kendte mig og ikke havde nogen andel i mit velbefindende. Den eneste mening, der betød noget, var min egen, og jeg vidste med absolut sikkerhed, at jeg havde truffet det rigtige valg. En måned efter videoopkaldet stoppede chikanen endelig. Mine børn havde tilsyneladende indset, at jeg ikke ville blive knækket eller manipuleret tilbage til at adlyde. De var gået videre til den plan B, de havde udviklet for at få adgang til mine aktiver uden mit samarbejde. Og det var der min virkelige genfødsel begyndte. Jeg startede med små handlinger af egenomsorg, der føltes revolutionerende efter måneder med angst og frygt. Jeg købte friske blomster til mit køkkenbord, klare gule margaritter, der mindede mig om de buketter, jeg plejede at plukke som barn. Jeg ommøblerede min stue for at skabe et læsehjørne ved vinduet,
hvor jeg kunne sidde komfortabelt og se årstiderne skifte i den lille park overfor. Jeg meldte mig ind i det lokale aktivitetscenter for ældre, noget jeg altid havde undgået, fordi det føltes som at indrømme, at jeg var gammel og trængende. Men aktiviteterne og de sociale forbindelser viste sig at være præcis, hvad jeg havde brug for. Jeg tilmeldte mig et akvarelmalingshold og opdagede, at jeg havde talent for at fange lyset og skyggen i bylandskaber. Jeg blev medlem af en bogklub, hvor tankevækkende diskussioner mindede mig om, at jeg stadig havde meninger, der var værd at dele, og idéer, der var værd at udforske. Vigtigst af alt begyndte jeg at danne ægte venskaber med mennesker, der så mig, som jeg virkelig var, ikke som en, der skulle styres eller manipuleres. Der var Rosa, en pensioneret skoleinspektør, der var indvandret fra Grønland i 1960'erne og havde opfostret 5 børn, mens hun tog sin kandidatgrad om aftenen. Der var Helen, en tidligere sygeplejerske, hvis mand var død 2 år tidligere, og som forstod de særlige udfordringer ved at starte forfra i 70'erne. Disse kvinder blev min valgte familie, det støttenetværk, jeg byggede for at erstatte den biologiske familie, der havde afvist og udnyttet mig. Vi passede på hinanden med ægte omsorg, delte måltider, historier og latter uden skjulte dagsordener eller bagtanker. Da Rosa havde brug for hjælp efter en knæoperation, skiftedes Helen og jeg til at bringe hende dagligvarer og holde hende med selskab. Da Helens søn besøgte fra Californien, samledes vi alle til middag og fejrede det som den udvidede familie, vi havde valgt at blive. Gennem disse venskaber begyndte jeg at huske, hvem jeg var under alle de roller, jeg havde spillet i så mange år. Jeg var ikke kun mor, bedstemor, enke eller en ældre kvinde med behov for pleje. Jeg var Margrethe Petersen, en person med interesser, meninger, talenter og drømme, der intet havde at gøre med andre menneskers forventninger eller behov. Jeg begyndte at rejse for første gang siden Bjarne døde. Intet eksotisk eller dyrt, dagsture til museer i København, weekendbesøg i små byer på Fyn, en uges bustur rundt i Jylland om efteråret, når bladene skiftede farve. Hver rejse føltes som en lille oprørshandling mod fortællingen om, at jeg var for skrøbelig, for forvirret, for afhængig til at navigere i verden på egen hånd. Jeg styrede min økonomi med kompetence og selvtillid og beviste over for mig selv, at mine børns vurdering af mine evner havde været både forkert og egoistisk. Jeg åbnede nye investeringskonti, undersøgte pensionsplanlægningsstrategier og satte endda en lille sum penge i bitcoin efter at have læst en artikel om kryptovaluta i avisen. Jeg ville se, om denne gamle hund kunne lære nye tricks, og det viste sig, at det kunne hun. Min lejlighed blev et fristed snarere end et fængsel. Jeg malede køkkenet i en varm gul farve, der fik morgenlyset til at virke klarere. Jeg hængte kunstværker fra mit akvarelhold på væggene og købte komfortable nye møbler for mine egne penge, tjent ved at sælge nogle aktier, jeg havde arvet fra Bjarne. Jeg plantede urter på min altan og lærte at lave frisk pesto og basilikumte. Men den mest betydningsfulde forandring var intern. Jeg holdt op med at vente på, at andre mennesker skulle validere min værdi, inkludere mig i deres planer, huske at jeg eksisterede. Jeg begyndte at skabe mit eget liv, lave mine egne planer og finde mine egne kilder til glæde og tilfredshed. Ensomheden, der havde domineret mit følelsesmæssige landskab i så mange år, begyndte at aftage, erstattet af en dyb følelse af tilfredshed med mit eget selskab. Jeg lærte at nyde stille middage alene, læse bøger, der interesserede mig, se film, der fik mig til at grine, græde eller tænke. Jeg opdagede, at alenehed ikke var det samme som ensomhed, når det var valgt frem for påtvunget. Mest overraskende fandt jeg ud af, at jeg ikke savnede mine børn så meget, som jeg havde forventet. Jeg savnede de børn, de havde været, den familie, vi havde været, da de var unge, og kærligheden flød frit mellem os. Men jeg savnede ikke de voksne, de var blevet, de kolde fremmede, der så mig som en byrde og en ressource, der skulle udnyttes. At give slip på drømmen om forsoning var måske den sværeste del af min transformation. I måneder efter konfrontationen håbede jeg, at de ville ringe for at undskylde, for at anerkende den skade, de havde forvoldt, for at udtrykke ægte anger og bede om en ny chance. Men gradvist kom jeg til at forstå, at et sådant opkald aldrig ville komme,
Og vigtigst af alt, at jeg ikke længere havde brug for det. Deres undskyldninger kunne ikke omgøre deres forræderi. Deres forklaringer kunne ikke retfærdiggøre deres handlinger. Deres løfter om at gøre det bedre kunne ikke genoprette den tillid, de havde knust så fuldstændigt. Jeg havde det bedre uden dem, var mere sikker uden dem, var lykkeligere uden dem. Den familie, jeg havde bygget for mig selv, var sundere og mere kærlig end den familie, jeg var blevet født ind i eller havde skabt gennem ægteskab og børnefødsler. 6 måneder efter den forfærdelige aften, hvor en fremmed trådte ind i mit soveværelse med en nøgle, mine børn havde givet ham, var jeg en helt anden person. Stærkere, mere selvsikker, mere i fred med mig selv og min plads i verden. Jeg havde lært, at kærlighed ikke var noget, man kunne købe med ofre og underdanighed. Jeg havde lært, at familie ikke defineres af blod, men af ægte omsorg og gensidig respekt. Jeg havde lært, at det aldrig er for sent at vælge sig selv, at beskytte sig selv, at skabe det liv, man fortjener. Kvinden, der engang havde holdt sig vågen og klamret sig til en kniv under sin pude, skrækslagen, forrådt og alene, var blevet en kvinde, der sov fredeligt i sit eget hjem, omgivet af skønhed, hun havde skabt, og venskaber, hun havde fortjent, og muligheder, hun stadig var ved at opdage. Men min historie slutter ikke med personlig transformation, for transformation uden formål kan blive selvforkælelse. Styrken, jeg havde opnået, visdommen, jeg havde erhvervet, friheden, jeg havde kæmpet for, alt det skulle deles. Jeg begyndte som frivillig i en organisation, der ydede støtte til ældre, der blev økonomisk udnyttet af familiemedlemmer. Historierne, jeg hørte der, var hjerteskærende velkendte. Børn, der gradvist overtog kontrollen med deres forældres økonomi og derefter systematisk tømte deres konti. Børnebørn, der flyttede ind hos isolerede ældre og overbeviste dem om at overdrage ejendom og aktiver. Slægtninge, der brugte skyld, frygt og manipulation til at udtrække penge, ejendom og kontrol fra sårbare familiemedlemmer. Ældremishandling, lærte jeg, var langt mere almindeligt, end de fleste tror. Og økonomisk udnyttelse af familiemedlemmer var en af dens mest ødelæggende og underrapporterede former. Ofrene følte sig ofte for skamfulde til at søge hjælp, for skyldige til at anmelde deres egne børn, for forvirrede over, hvad der skete, til at vide, hvordan de skulle kæmpe imod. Jeg blev en uddannet rådgiver, der hjalp andre seniorer med at forstå deres rettigheder, navigere i juridiske beskyttelser og finde den følelsesmæssige støtte, de havde brug for at modstå manipulation og kræve respekt. Jeg delte min historie på møder i støttegrupper og viste andre ofre, at det var muligt at bryde fri fra familiemishandling og bygge et liv, der er værd at leve. Arbejdet var følelsesmæssigt krævende, men dybt tilfredsstillende. Hver person, jeg hjalp, føltes som en lille sejr mod de kræfter, der engang havde forsøgt at ødelægge mig. Hver succeshistorie forstærkede min overbevisning om, at styrke kan opstå fra selv de mørkeste forræderier. En af de personer, jeg arbejdede med, var en mand ved navn Jørgen, hvis datter havde overbevist ham om at sætte hendes navn på alle hans konti, så hun kunne hjælpe ham med at styre hans økonomi. I løbet af 2 år havde hun systematisk tømt hans opsparing, pensionsfond og lønkonto, mens hun fortalte ham, at pengene blev investeret til hans fremtidige pleje. Han var 81 år gammel, da han endelig forstod, hvad der skete, og da havde han mistet næsten alt, hvad han havde arbejdet hele sit liv for at spare op. Ligesom mig skammede Jørgen sig over, at han var blevet et offer for nogen, han elskede og stolede fuldstændig på. Ligesom mig bebrejdede han sig selv for at være naiv, for at have overset advarselstegnene, for at have ladet udnyttelsen fortsætte så længe. Hvordan kunne jeg være så dum? Spurgte han under en af vores samtaler. Du var ikke dum, sagde jeg til ham. Du var kærlig. Du stolede på din datter, for det er, hvad fædre gør. Hun forrådte den tillid, for det er, hvad rovdyr gør. Forbrydelsen er hendes, ikke din. Gennem vores arbejde sammen lykkedes det Jørgen at anmelde sin datters tyveri til politiet og få nogle af sine stjålne aktiver tilbage. Vigtigst af alt lykkedes det ham at genopbygge sin selvfølelse og skabe nye relationer baseret på ægte omsorg snarere end udnyttelse. Hans bedring gav mig håb om, at min egen transformation ikke var enestående,
At andre ofre for familiemishandling kunne finde deres vej tilbage til styrke og selvrespekt med den rette støtte og opmuntring. Et år efter min konfrontation med mine børn skete der noget uventet. Mit barnebarn Emma, Sofies datter, kontaktede mig via en Facebook-besked. Hun var 19 år gammel, studerende på socialrådgiveruddannelsen, og hun havde spørgsmål om familiekonflikten, der havde resulteret i min fremmedgørelse fra hendes forældre. Hun havde hørt sin mors version af begivenhederne, men fornemmede, at der manglede detaljer i historien. Mormor, skrev hun, jeg ved ikke, hvad der virkelig skete mellem dig og mor og onkel Mikkel, men jeg ved, du ikke er skør eller paranoid, som de siger. Jeg kan huske, hvor sød du altid var mod mig, da jeg var lille, hvordan du aldrig fik mig til at føle, at jeg forstyrrede, når jeg stillede spørgsmål eller ville fortælle dig historier. Jeg savner dig, og jeg vil gerne forstå, hvad der gik galt. Da jeg læste hendes besked, følte jeg en kompleks blanding af glæde, håb og forsigtighed. Jeg var begejstret for at høre fra hende, rørt over hendes tydelige hengivenhed og håbede, at mindst et medlem af min familie stadig så mig som en person, der var værd at kende. Men jeg var også på vagt over for at blive trukket tilbage i en familiedynamik, der næsten havde ødelagt mig. Jeg ventede flere dage med at svare og brugte den tid på at tænke grundigt over, hvad jeg ville sige, og hvor meget af sandheden jeg var parat til at dele. Emma var ung, stadig økonomisk afhængig af sine forældre, og sandsynligvis ikke klar til at lære det fulde omfang af deres forræderi og manipulation. Kære Emma, skrev jeg endelig, jeg er så glad for at høre fra dig, og jeg savner også dig. Situationen med dine forældre er kompliceret, og den involverer ting. Det er upassende for mig at diskutere med dig, mens du stadig bor i deres hus og er afhængig af deres støtte. Det jeg kan fortælle dig, er, at jeg var nødt til at træffe nogle svære valg for at beskytte mig selv, og disse valg resulterede i afslutningen på mine forhold til dine forældre og din onkel. Jeg fortryder ikke de valg, for de var nødvendige for min sikkerhed og mit velbefindende. Hvis du vil have et forhold til mig, der er adskilt fra dit forhold til dem, ville jeg byde det velkommen. Men det skulle være noget, du selv valgte, baseret på dine egne følelser og oplevelser, ikke fordi du forsøger at reparere vores familie eller mægle i vores konflikter. Hun svarede med det samme og sagde, at hun ønskede et separat forhold til mig, at hun havde glade minder om vores tid sammen, da hun var yngre, og at hun var gammel nok til at træffe sine egne beslutninger om, hvem hun ville have i sit liv. Vi begyndte at e-maile regelmæssigt. Derefter gik vi videre til telefonopkald og til sidst personlige besøg, når hun kom til København i forbindelse med sit studie. Disse samtaler med Emma blev en af de største glæder i mit nye liv. En forbindelse, der føltes ren og ukompliceret på måder, mine forhold til hendes forældre ikke havde været i mange år. Emma var nysgerrig, empatisk og intellektuelt ærlig på måder, der mindede mig om mig selv i hendes alder. Hun stillede tankevækkende spørgsmål om mit frivillige arbejde, mine malekurser, mit venskab med Rosa og Helen. Hun delte historier om sine studier, sine praktikophold, sine drømme om at arbejde med sårbare befolkningsgrupper, der havde brug for fortalervirksomhed og støtte. Jeg tror, jeg har min interesse for social retfærdighed fra dig, mormor, sagde hun under en af vores telefonsamtaler. Mor taler altid om forretning og at tjene penge, men du er den, der lærte mig, at det at tage sig af mennesker betyder mere end at samle rigdom. Hendes observation overraskede mig, for jeg kunne ikke huske, at jeg eksplicit havde lært hende noget sådant. Men da jeg tænkte over det, indså jeg, at hun havde observeret den måde, jeg behandlede folk på under vores interaktioner, da hun var yngre. Den måde, jeg lyttede til hendes historier. Den måde, jeg spurgte til hendes venners følelser. Den måde, jeg understregede venlighed og empati i vores samtaler. Børn, huskede jeg, lærer mere af det. De observerer, end af det, de får fortalt. Emma havde tilsyneladende absorberet lektioner om medfølelse og tjeneste, som jeg havde demonstreret uden at vide, at jeg underviste. Vores forhold gav mig håb om, at den kærlighed, jeg havde hældt i mine børns familie, måske ikke var helt spildt. Måske var nogle af mine værdier, noget af min omsorg, noget af mit engagement i at behandle andre med værdighed, blevet givet videre til næste generation på trods af deres forældres forvandling til mennesker, jeg ikke længere genkendte.
Emma blev færdiguddannet som socialrådgiver sidste forår og fik et job hos en non-profit-organisation, der yder service til ældre ofre for misbrug. Hun fortalte mig, at vores samtaler om mit fortalervirksomhed havde inspireret hendes karrierevalg, at hun ville hjælpe folk, der befandt sig i situationer, der lignede det, jeg havde oplevet. Du forvandlede din smerte til styrke, mormor, sagde hun. Du overlevede ikke bare det, der skete med dig. Du brugte det til at hjælpe andre med at overleve. Det er den slags person, jeg gerne vil blive. Hendes ord bragte tårer i mine øjne, for de hjalp mig med at forstå noget vigtigt om min rejse. Forræderiet og misbruget, jeg havde lidt under mine børn, havde været oprigtigt traumatisk, oprigtigt ødelæggende. Men mit svar på det traume havde skabt noget positivt i verden, havde bidraget til beskyttelse og styrkelse af andre sårbare mennesker. Min smerte havde ikke været meningsløs. Min transformation havde ikke været egoistisk. Min befrielse havde skabt plads til, at jeg kunne tjene andre, der havde brug for den styrke og visdom, jeg havde opnået gennem mine kampe. 2 år efter den aften, hvor jeg lå i sengen med en kniv under min pude, lever jeg et liv, jeg aldrig kunne have forestillet mig, da jeg stadig var fanget i cyklusen af familiemishandling og udnyttelse. Jeg vågner hver morgen i en lejlighed, der føles som et hjem, omgivet af skønhed, jeg har skabt, og venskaber, jeg har fortjent. Jeg bruger mine dage på meningsfuldt arbejde, hjælper andre med at finde vej ud af situationer, der ville have ødelagt dem, ligesom min næsten ødelagde mig. Jeg har lært, at kærlighed ikke er ofring uden grænser. Jeg har lært, at familie ikke er en undskyldning for udnyttelse. Jeg har lært, at respekt ikke kan købes med eftergivenhed, og at værdighed ikke kan bevares gennem selvudslettelse. Vigtigst af alt har jeg lært, at det aldrig er for sent at vælge sig selv, at beskytte sig selv, at skabe det liv, man fortjener. Kvinden, der engang passivt ventede på, at andre skulle definere hendes værdi, er blevet en kvinde, der kender sin egen værdi og nægter at acceptere mindre, end hun fortjener. Kvinden, der engang frygtede ensomhed mere end misbrug, er blevet en kvinde, der værdsætter sin uafhængighed og vogter den nidkært. Jeg bor stadig på Amager, tager stadig bussen til lægeaftaler og indkøb, kæmper stadig nogle gange med de praktiske udfordringer ved at ældes i en verden designet til yngre mennesker. Men jeg lever ikke længere i frygt for min egen familie, tvivler ikke længere på min evne til at træffe gode beslutninger, accepterer ikke længere krummer af hengivenhed, mens jeg lader som om, de udgør kærlighed. Min lejlighed dufter af frisk kaffe og den lavendelsæbe, jeg køber på det lokale marked. Mine vægge er dækket af akvarelmalerier, jeg har skabt, fotografier af venner, jeg har valgt, og bøger, jeg har læst, fordi de interesserede mig. Mit køkkenbord, hvor jeg engang sad alene og undrede mig over, hvorfor mine børn syntes at have mig, er nu ofte optaget af Rosa, Helen eller andre venner, der kommer forbi til te og samtale. Kniven, jeg engang havde under min pude, er vendt tilbage til køkkenskuffen, hvor den hører hjemme, nu brugt til at hakke grøntsager og skære frugt, redskaber til næring snarere end forsvarsvåben. Nogle gange, sent om aftenen, når lejligheden er stille, og byen falder til ro omkring mig, tænker jeg på den vej, der bragte mig til dette sted. Jeg tænker på den 19-årige pige, der giftede sig med Bjarne med så meget håb og tillid til fremtiden. Jeg tænker på den unge mor, der gav alt, hvad hun havde, til sine børn, i troen på, at kærlighed ville skabe kærlighed, at ofre ville skabe taknemmelighed, at hengivenhed ville blive gengældt. Jeg fortryder ikke at have elsket dem så fuldstændigt, selvom den kærlighed ikke blev gengældt eller endda husket. Kærlighed er ikke en transaktion, der skal evalueres ud fra dens afkast. Kærlighed er et valg, en gave, et udtryk for de bedste dele af os selv. Det jeg fortryder, er at have været så længe i forhold, der var blevet giftige, at have ladet mig selv blive formindsket og udnyttet af mennesker, der havde glemt, hvordan man værdsætter de gaver, de modtog fra andre. Jeg fortryder de år, jeg brugte på at undskylde deres kulde, acceptere deres forsømmelse som naturlig og overbevise mig selv om, at det at forvente bedre behandling var egoistisk eller urealistisk. Men selv de fortrydelser føles mindre bitre nu, end de engang gjorde, for jeg forstår, at enhver oplevelse, selv de smertefulde, selv de ødelæggende, bidrog til den kvinde, jeg er blevet. Styrken, jeg fandt til at modstå mine børns manipulation, blev opnået gennem års manipulation.
Klarheden, jeg fik om sunde forhold, blev skærpet af års deltagelse i usunde. Min frihed blev ikke givet til mig. Den blev kæmpet for, fortjent, krævet gennem min egen beslutsomhed om at stoppe med at være et offer og begynde at være en fortaler for mit eget velbefindende. Hvis du lytter til denne historie og genkender elementer af dit eget liv, hvis du nikker og tænker på dine egne familiemedlemmer, der behandler dig som en forpligtelse snarere end en gave, hvis du spekulerer på, om det er muligt at bryde fri fra mønstre af misbrug og forsømmelse, der har defineret dine forhold i årevis, så vil jeg have dig til at vide, at forandring er mulig. Det er aldrig for sent at vælge sig selv. Det er aldrig for sent at kræve respekt. Det er aldrig for sent at gå væk fra mennesker, der konsekvent undlader at værdsætte dig, selvom disse mennesker er dine egne familiemedlemmer. Den loyalitet, du føler over for familiemedlemmer, der udnytter dig, er ikke virkelig loyalitet. Det er betingning. Den skyld, du føler over at sætte grænser for mennesker, der sårer dig, er ikke virkelig skyld. Det er manipulation. Den frygt, du føler for at leve uden anerkendelse fra mennesker, der konsekvent misbilliger dig, er ikke virkelig frygt. Det er vane. Du kan bryde betingning. Du kan modstå manipulation. Du kan ændre vaner, der ikke længere tjener dig. Du fortjener forhold baseret på gensidig respekt, ægte hengivenhed og fælles værdier. Du fortjener at blive set, hørt og værdsat for den du er, ikke udnyttet for det du kan give. Du fortjener kærlighed, der ikke kræver, at du gør dig selv mindre, fattigere eller mindre autentisk for at fortjene den. Vigtigst af alt fortjener du at leve uden frygt i dit eget hjem, uden angst for dine egne familiemedlemmer, uden konstant tvivl om dine egne opfattelser og evner. Den aften, jeg indså, at mine børn havde hyret nogen til at røve mig, var den værste aften i mit liv. Det var også begyndelsen på det bedste kapitel i mit liv, for det tvang mig til at stoppe med at lade som om, at vores forhold var sunde, når de i virkeligheden var farlige. Befrielse er ikke let. Transformation er ikke behagelig. At vælge sig selv, når man har brugt årtier på at vælge alle andre først, kræver mod, du måske ikke ved, du besidder. Men du besidder det. Det er der, og venter på, at du får adgang til det. Venter på, at du beslutter, at du betyder nok til at beskytte. At du er nok værd til at forsvare. At dit liv er værdifuldt nok til at bevare fra folk, der ville ødelægge det for deres egen bekvemmelighed. Din historie behøver ikke at ende med at være et offers. Din historie kan blive en historie om overlevelse, modstand og til sidst triumf. Din smerte kan blive din styrke, dit traume kan blive din visdom, og din befrielse kan inspirere andre til at finde deres egen frihed. Har du nogensinde følt, at dine egne familiemedlemmer så dig mere som en byrde end en velsignelse? Har du nogensinde spekuleret på, om de mennesker, der hævder at elske dig, måske i virkeligheden arbejder imod dine bedste interesser? Jeg håber, at min historie giver dig lov til at stole på dine instinkter, til at undersøge dine mistanker og til at handle for at beskytte dig selv mod mennesker, der ville skade dig, selvom disse mennesker tilfældigvis er dine egne børn eller andre familiemedlemmer. Hvis denne historie har rørt dig, hvis den har hjulpet dig med at føle dig mindre alene i dine kampe eller givet dig håb for din egen transformation, så synes godt om denne video og abonner på min kanal. Din støtte hjælper mig med at fortsætte med at dele disse svære, men vigtige historier. Og den hjælper med at sikre, at andre mennesker, der har brug for at høre dem, vil kunne finde dem. Sammen kan vi bryde tavsheden omkring familiemishandling og udnyttelse. Sammen kan vi støtte hinanden i at vælge værdighed over eftergivenhed, selvrespekt over at please andre og autentiske forhold over giftig loyalitet. Tak fordi du lyttede. Tak fordi du bekymrer dig. Og tak fordi du tror på, at enhver person, uanset alder, fortjener at blive behandlet med respekt og venlighed af de mennesker, der hævder at elske dem.